Send til tællingen. Hvor var det jeg kom fra? Det er fint. Hvor er jeg på vej? Et enkelt blik, og jeg var sat til væks. Jeg smed mine våben. Mit hjerte var åben. Jeg kæmper mig tilbage. Og husker, hvad du sagde. Yeah. Jeg tænder på dig. Indeni. Tænder på os nu. Og noget jeg ikke tør sige. Jeg drømmer om dig. Dag og nat. Drømmer om os nu. Vi sjæler som besat. Kan ikke finde ord. Du fylder op mit tænketank, så alting går i stå. Har prøvet på at leve for mig selv. Under kontrol, yeah. Rammer mit skjold, yeah. Lige meget hvad jeg gør. Intet helt som før. Jeg tænder på dig, indeni. Tænder på os.